Jeg synes, at Københavns Befæstning kan bruges til at lave noget anderledes i undervisningen. Det kan give nogle nye input, og det er en anderledes måde at lære på herude. Det bedste for eleverne ved at være herude, det er, at de kan få lov til at eksperimentere med alle de remedier og rekvisitter, der er herude. Jeg er ret sikker på, at det er nogle meget glade børn, vi får hjem i dag. Det bedste i dag har nok været, at med mig har det været, at vi har været derinde. Det har det også med mig. Det er, der kiggede vi på, hvordan de boede, og det var også ret sjovt. Ja, det var rigtig og alt muligt. Og der var alle mulige rum og sådan noget, man kunne gå ind i. Og soldaterne, de boede i alle mulige telte over det hele næsten. Og så har vi lært, hvilken slags soldater der var. Ja. Og hvordan man lever et liv med soldater. Københavns Befæstning som læringsrum giver børnene nogle mulighed for at udforske. De kan lege, de kan eksperimentere, de kan leve sig ind i det liv, som soldaterne levede dengang. Og de er begejstrede for det. Det at være ude med eleverne og lære, det er jo helt fantastisk, fordi der er højt til loftet, kan man sige. De kan få brændt noget krudt og noget energi af, og man skal ikke gå og være nervøs for, at de kommer til at ødelægge noget. Eller, altså der er plads til, at de kan være og være dem selv. Og hvis de kommer ud, så er vi også ret sikre på, at det bliver rigtig sjovt.